Ved I, hvad det er? Det er sådan verdensmål. Nå, ja, det har jeg godt. Okay. Ikke lige sådan udenbart, nej. Okay, ved du? Nej. En verdensmål. Ja, jeg gør. Jeg gør ikke. Okay. Nej. Okay. vi har et... Er det ikke sådan noget, at... Nej, på hjerneforureninger? Jo, præcis. Okay, så det er sådan værelsmål, er nogle mål, som blev sat i år 2015, til at man skal nå at tænke sig at udrydde fattigdommen til år 2030. Så okay, ved I så, hvad kvalitetsuddannelse er? Jeg har et fornemmelse af, hvad det er. Siger det sig selv. Kvalitetsuddannelse er? Okay, værelsmål, som handler om kvalitetsuddannelse. Okay, det er sådan noget med, at alle har ret til en uddannelse af en god kvalitet med gode, engagerede lærere og har lov til at have bøger og... Doesn't matter.